Hej og velkommen til. Mit navn er Nico, og du er nok endt her, fordi du måske overvejer at begynde at fotografere bryllupper. Velkommen til den her video, som forhåbentlig kan hjælpe dig med at komme i gang og ruste dig til, hvad der er i vente. Jeg er professionel bryllupsfotograf og har fotograferet bryllupper siden 2012. Og hvis du ikke allerede har, så begynd nu at abonnere på den her kanal og tryk så på den lille klokke for at ikke at gå glip af fremtidige videoer. Jeg fotograferede mit første bryllup i 2012 til min bedste vens bryllup. Jeg blev bedt om at lave nogle portrætter og nogle familiebilleder, og på det tidspunkt vidste jeg egentlig ikke noget om bryllupsfotografering. Og da jeg også selv var både forlover og toastmaster, så tænkte jeg ikke så meget over det bagefter. Jeg fortsatte med at fotografere ting, som jeg havde gjort før, bands, portrætter, landskaber osv. Og jeg var dybest set bare en hobbyfotograf uden nogen bestemt stil eller nogen intentioner om at skulle leve af fotografering for den sags skyld. Jeg havde spillet musik til blandt andet bryllupper siden jeg var 18 år. Og på det her tidspunkt var musikken stadig det, der fyldte allermest. I 2014 spurgte en gammel veninde mig, om jeg kunne fotografere hendes bryllup. Og jeg sagde, at det ville jeg super gerne, men at mit kamera var ret gammelt og ikke særlig godt til formålet. Så jeg spurgte, om de i stedet for at betale mig, måske havde lyst til at betale for leje af et professionelt kamera og et par gode objektiver. Og det sagde de ja til, og derfra så gik det egentlig ret hurtigt. Og i 2018 sagde jeg mit job op og tog chancen med fotografering på fuld tid. Bryllupper var efterhånden blevet en af mine absolute yndlingsting at fotografere. Og jeg elsker simpelthen ansvaret og hvordan mit arbejde kan gøre folk så glade. Og den glæde, den smitter egentlig også rigtig meget af på mig. Og kombineret med at være min egen chef, så kan jeg ikke rigtig bede om mere. Selvfølgelig fotograferer jeg stadigvæk andre ting en gang imellem, men 70-80% af min indkomst, den kommer fra bryllupskunder. Men lad os så komme lidt videre. Hvad skal du tænke over allerførst? Først og fremmest er det at være fuldtidsfotograf eller filmskaber eller enhver form for selvstændig erhvervsdrivende, altså ikke for alle. Det er simpelthen ikke nok bare at være god inden for den service, du tilbyder. Der er masser af andre ting, du skal gøre, og mest af alt skal du have en masse disciplin og tålmodighed og arbejdsmoral. Og du skal egentlig også være klar til at lægge mange interessetimer i det, inden at det kan mærkes i pengepungen. Der findes altså ikke nogen magisk knap for at få din kalender fyldt op fra den ene dag til den anden. Det kræver en masse arbejde med markedsføring og branding og læring, men vigtigst af alt accept af fejl, for du kommer til at begå fejl. Og du vil måske også opleve utilfredse kunder, og selvom du måske ikke engang synes, at du har gjort noget forkert, så er det altså rigtig vigtigt, at du lærer af de her ting, for ellers så kommer du til at dreje nøglen om, inden du overhovedet selv rigtig er kommet i gang. Og det er rigtig vigtigt, selvom det er svært, at prøve at adskille den professionelle kritik fra dig som person. Vi lægger jo vores liv og sjæl i vores arbejde, og derfor kan det også være rigtig, rigtig svært at ikke at tage kritik personligt. Men det er altså meget, meget sjældent, det er sådan ment. Så prøv at tælle til 10, og prøv at se det fra kundens perspektiv. Og lad os så kigge på nogle hurtige tips til at få dig i gang. Prøv det gratis. Måske er det slet ikke for dig. Inden du tager det store spring og investerer både en masse tid og penge, så skal du prøve det. Spørg en etableret fotograf, om du kan tage med dem, eller hvis du kender nogen, som står og skal gifte, så spørg dem, om du kan få lov til at fotografere deres bryllup gratis. Men husk at sørge for, at de ikke forventer for meget af dig, fordi det er gratis. Og selvom det er bare noget, du gerne lige vil prøve, så skal du stadigvæk sørge for at forberede dig ordentligt. Nogen vil mene, at man skal tage penge for det, uanset hvad, men jeg synes bare, det er rigtig vigtigt, når man ikke har nogen erfaring, at man ikke får sat nogle forventninger op. Og det gør man automatisk, så snart du involverer penge ind i billedet her. Forbered dig ordentligt, hvis du har besluttet dig for at give det et skud.
så skal du sørge for at forberede dig og uddanne dig selv, hvis du for eksempel ikke vil tage fotografuddannelsen. Internettet er fyldt med fantastisk materiale, og du kan aldrig rigtig overforberede dig. Bryllupsfotografering er måske et af de mest undervurderede områder. Vi arbejder med konstant skiftende lys. Vi skal være hurtige, men stadigvæk diskrete. Vi arbejder med både portrætfotografering, eventfotografering, produktfotografering osv. Alt sammen på en enkelt dag. Så hold dig selv skarp. Konsekvenserne at dine potentielle fejl er rigtig store, både for dig og dine kunder. Køb det rigtige udstyr for dig, ellers så kan du lege. Hvis du kommer til det punkt, hvor du gerne vil investere i nyt udstyr, så skal du sørge for at købe det, der passer til dine behov. Kameraer og især objektiver er meget forskellige. Men der er altså ikke rigtig nogen af dem, der er perfekte til alt. Og vi fotografer arbejder også på forskellige måder. Til bryllupper så skal du som regel bruge hurtige objektiver med så stor blænde som muligt, fordi du kommer til at rende ind i mange situationer med svagt lys. Specielt under middagen. Objektiver med blænden 1.8 eller 1.4 er super til svagt lys og giver dig også den der slørede baggrund, som rigtig mange godt kan lide. Og husk, at det rigtige gear ikke altid er det dyreste. Prøv forskellige ting af og find ud af, hvad der er rigtigt for dig. Og spørg folk til råds. Om du ender med Canon, Nikon, Sony eller noget helt fjerde, er sådan set fuldstændig underordnet. Alle kameraer har jo i bund og grund den samme funktion. Nogle modeller og mærker har sine styrker, mens andre har deres. Det handler om at finde ud af, hvad du har det bedst med, og hvad der passer til din måde at arbejde på. Og så lad være med altid købe nyt. Du kan spare rigtig mange penge ved at købe brugt udstyr. Udstyr kan holde rigtig længe, hvis man passer godt på det, og når det kommer nyt udstyr næsten hvert år, så vil der altid være nogen, som vil have det nyeste, og derfor også sælge det, de ikke bruger mere. Så de sælger ofte deres brugte udstyr til en rigtig fin pris. Personligt er halvdelen af mit udstyr købt brugt. Noget af det er over 10 år gammelt. Men det virker, som det skal til de formål, jeg skal bruge det til. Hvis du er usikker på, hvad du gerne vil købe, så skal du prøve at lege dig eller låne dig frem til det. Det vigtigste er, at du føler dig inspireret med det udstyr, du bruger, og at det opfylder dine behov. Husk, at det altså ikke er udstyret, der gør dig til en god fotograf. Du kan have det dyreste kamera i verden, men hvis du ikke kan finde ud af at bruge det, så er det fuldstændig ligegyldigt. Din hjemmeside er dit udstillingsvindue, og førstehåndsindtrykket, du giver til 90% af dine kunder. Det er her, du viser, hvad du kan for potentielle kunder, så det er på ingen måde en overdrivelse at sige, at det er nok det vigtigste værktøj for at få nye kunder. Du skal vise dit absolut bedste arbejde og sørge for, at teksten er så god, at læseren får lyst til at sende dig en mail eller ringe til dig. For ikke så længe siden, så var professionelle hjemmesider rigtig dyre at få lavet, mest på grund af alt den nødvendige coding. I dag er tingene væsentligt anderledes. Vi har WordPress, Squarespace, Wix osv., som alle sammen hjælper dig med at få lavet smukke hjemmesider uden at bruge koder. De har alle brugervenlige skabeloner, som du kan tilpasse efter dit behov og til en rigtig fin pris. Så der er egentlig ikke rigtig nogen undskyldninger for ikke at have en flot hjemmeside. Det kræver bare en lille indsats. Det er så vigtigt, at du ved, hvordan du bruger dit udstyr. Jeg siger ikke, at du skal skyde hele brylluppet manuelt eller være teknisk ekspert, inden du overhovedet tager dit første bryllup, men du skal altså være i stand til at ændre kameraindstillinger for at få de ønskede resultater. Autofunktionen kan være rigtig fin til at fange stemningsbilleder i løbet af dagen, men når du gerne vil være kreativ og skabe de lidt mere specielle skud, så skal du have fuld kontrol over dit kamera. Du vil også rigtig gerne fremstå selvsikker foran dine kunder. Hvis du ser nervøs eller frustreret ud over dit udstyr, så vil det også gøre parret usikre og nervøse. YouTube har rigtig, rigtig mange gode guides om, hvordan du lærer nøjagtigt dit kamera bedre at kende. Brug det, eller find en mentor til at lære dig. Prissætning er så vigtigt. Ikke kun for at sikre dig, at din betaling er fair, men også fordi dine priser skal matche dit produkt. Hvis din prissætning er for høj,
sammenlignet med, hvad dine potentielle kunder føler, at de får, vil din indbakke være tom. I det tilfælde skal du enten sænke dine priser, hvilket rigtig tit ikke er den bedste mulighed, eller så skal du sørge for at give din produktbeskrivelse en ekstra omgang, så at værdien af det, du tilbyder, skinner bedre igennem. For at tilføje mere værdi til dit produkt, så skal du blandt andet tænke på designet af din hjemmeside. Det er måske rodet og forvirrende og passer farverne med de følelser, du gerne vil fremkalde. Er din tekst fængende og helt perfekt, uden stavefejl? Alle de her ting, de påvirker altså folks opfattelse og førstehåndsindtryk af dig. Succes kan gøre enhver arrogant. Hvis din virksomhed har det godt, er den største fejl, du kan begå, udover selvfølgelig at være arrogant, og slappe for meget af. Selvfølgelig er det en god ting at være selvsikker. Faktisk så skal du være det. Men hvis du bliver for afslappet omkring dit arbejde, så risikerer du også at miste fokus og overse meget, meget vigtige ting. Og når du gør det, så begynder du at lave fejl. De her ting kan resultere i utilfredse kunder, og med dagens sociale medier, så kan det faktisk koste rigtig, rigtig meget. Så vær altid professionel, og husk, at alle kunder fortjener den bedste version af dig, uanset hvilken pris du har givet dem. De fleste semi-pro og alle professionelle kameraer kan fotografere i RAW, det vil sige RAW-format. De her filer de fylder op til 10 gange så meget som almindelige billedfiler, og kan som regel ikke åbnes uden det rigtige software. Til gengæld så indeholder filerne meget mere data at arbejde med. Det betyder, at du meget lettere vil kunne redde for eksempel under- eller overeksponerede billeder, trække langt mere lys ud af skyggerne eller nedtone dine highlights, uden at det ødelægger billedet. Selvfølgelig kan man ikke altid redde alt, men billeder, som ikke vil kunne reddes ud fra en JPEG-fil, vil måske godt kunne reddes ud fra en RAW-fil. Og så anbefaler jeg selvfølgelig, at man gemmer sine RAW-filer. Redigeringsevnerne bliver jo bedre og bedre med tiden, og rigtig tit så vil man kunne gå tilbage i sine gamle billeder og give dem nyt liv med en ny redigering. Lad os tale lidt om, hvad du ellers skal være forberedt på. Der findes et hav af scenarier, som ikke kan forudses. Men noget af det, som jeg næsten kan garantere, man ikke kommer uden om, er for eksempel meget krævende kunder. Du vil få krævende kunder før eller senere på din rejse. Der er forskellige grunde til det. Men den mest almindelige af den er som regel, at mennesker er forskellige. Nogle er mere usikre på sig selv end andre. Måske har de svært ved at give slip på noget kontrol, og så er det bare rigtig, rigtig svært at gøre dem tilfredse. Hvis din pris, som for mange til i starten, er for lav, så vil du også opleve, at nogle af dine kunder vil være tilbudsjæger. Det vil sige folk, som ikke nødvendigvis vælger dig for din stil eller evner, men på grund af din pris. Det gør, at de nogle gange vil være meget optaget af, hvad det koster, frem for hvad de rent faktisk får for pengene. Den slags kunder er rigtig svære at gøre tilfredse, fordi de altid vil prøve at få mere for pengene. Så det er ekstremt vigtigt, at du er tro mod dig selv, og at du ikke underminerer dit arbejde allerede fra starten. Selvfølgelig kan du godt give tilbud, men ikke til enhver pris. Og hvis du giver for meget rabat eller mister motivation, så er det altså dit problem, aldrig kundens. Hvis du oplever, at du skal stå og forklare, eller forsvare dine priser, er det også værd at overveje, om de overhovedet skal være dine kunder. For ikke alle skal være det. Hvis du påtager dig en opgave, som du ikke føler dig sikker på, eller en anden stil end det, du laver normalt, så tager du altså en stor risiko. Find ud af, hvad du virkelig er god til, og hvilket produkt du har lyst til at tilbyde, og hold dig nogenlunde til det. I hvert fald, når det kommer til betalte opgaver. Du behøver altså ikke at være god til alt. Det er okay at sige nej til forespørgsler, hvis de efterlyser noget, som du ikke har så meget erfaring med, eller for den sags skyld har lyst til at lave. Du skal selvfølgelig prøve nye idéer, og vi skal også udfordre os selv, fordi det er sådan, vi vokser og bliver bedre. Men gør det, efter du har taget de sikre billeder.
Specielt hvis det er en betalende kunde, og de ikke er aftalt i forvejen. Men du kan også prøve at fortælle det til din kunde. De synes måske, det kunne være sjovt at prøve noget andet også, hvis de er trygge nok ved dig. Men sørg for, at de stadigvæk får, hvad de har betalt for. Når du får en klage fra en utilfreds kunde, er det vigtigt, at du virkelig lytter til, hvad de siger. Mange gange lyder det meget mere kompliceret, end det er. Måske er det bare redigering eller noget andet, som du nemt kan fikse. De ved bare ikke nødvendigvis, hvordan man forklarer det. Og når chokket over kritikken først lige har lagt sig, så er det altså nemmere at forstå, hvad det egentlig er, de siger til dig. Husk, at det ikke er særlig nemt at skulle sende en mail med en klage. Ofte så er folk virkelig bare ked af, at deres forventning ikke stemte overens med resultatet. Og der er det faktisk noget, som du selv rigtig tit vil være skyld i, ikke er aftalt tydeligt nok. Så husk at være rigtig tydelig i dine aftaler, og forventningsafstemme ordentligt, for det er den eneste måde, du kan modarbejde chancen for en utilfreds kunde. Det er meget, meget sjældent, at man møder folk, som bare klager for at klage. De fleste, der gør det, er altså bare rigtig ked af noget, som de vil blive rigtig glade for, hvis du kunne hjælpe dem med at få fikset. Så sørg altid for at gøre alt, hvad du kan for at gøre kunder tilfredse. Og uenigheder håndteres altid personligt eller telefonisk, det vil sige aldrig på Facebook eller Instagram eller andre sociale medier. Hvis vi ikke lærer af vores fejl, er alt andet, vi lærer, fuldstændig ligegyldigt. Og du vil begå fejl før eller senere. Og ligesom i livet, så vil dem, der lærer af det, blive bedre, og dem, som begår de samme fejl igen og igen, blive der, hvor de er. Tag noter, gå tilbage til den igen og igen, bed dine kunder om feedback og lær af andres fejl. Og snak med andre fotografer og spørg til råds. Jeg har selv et dokument, som jeg skriver ned i, når jeg har lavet en fejl eller har haft en utilfreds kunde. Det hjælper mig med at huske på, hvor det tidligere er gået galt, og så minde mig om, hvad jeg skal prøve at undgå i fremtiden. Vi vil rigtig gerne undgå at være for stolte til at lære vores fejl. Det kan ske for alle, og selvom vi gør, hvad vi kan for at komme udenom, så sker det altså stadigvæk. Det vigtigste er at huske på her, at vi skal lægge vores stolthed til side. At få kritik er ikke lige nemt for alle, og for nogen så kan det faktisk være direkte grænseoverskridende. Så sørg for at trække vejret og virkelig lytte til den kritik, du får. Det kan være konstruktivt, så længe det selvfølgelig kommer fra et fair sted. Selvom det er sjældent, så findes der selvfølgelig mennesker, som vil klage og prøve at bruge kritikken bevidst til at få mere for sine penge. Hvis du har en mistanke om, at de prøver at udnytte dig, skal du allerførst tænke over, om konflikten overhovedet er værd. Det kan potentielt blive en meget besværlig omgang, hvor du risikerer dårlige anmeldelser og dermed også mistede kunder. Hvis du synes, at risikoen er det værd, så skal du for det første spørge ind til kritikken på en professionel måde. Aldrig nogensinde blive personlig eller synke ned på deres niveau. Hvis du ikke har gjort noget galt, så har du heller ikke noget at skjule. Problemet er bare, at vi ikke altid kan se, hvor vi har begået fejl, før vi bliver gjort opmærksom på det. Men overvej stadig, om det er konflikten værd i forhold til, hvad du mister, hvis det går galt. Så hvad er dit brand? Jo, dit brand er dybest set summen af alle de signaler, du sender til dit publikum. På en måde er det din identitet over for dine kommende og nuværende kunder, for os fotografer mest online, hvor vores potentielle kunder som regel finder os. Det vigtigste for os solo iværksættere at forstå er, at vores kunder booker os ikke kun for vores evner, men på baggrund af den tillid, der er baseret på deres indtryk af os, før vi overhovedet mødes første gang. Når jeg hjælper nogen med deres branding, så spørger jeg dem altid om, hvad det er, de har, som ingen andre i deres fag nogensinde vil have. Mange af dem tænker over det, og nogen vælger til sidst at give op, eller måske svare forkert, men svaret er egentlig meget, meget simpelt. Dig. Ligegyldigt, hvor god din konkurrent er, så vil de aldrig nogensinde have dig. Når du arbejder med mennesker, så arbejder du med din personlighed. Du vil have dem til at føle sig trygge og afslappet omkring dig. Hver fotograf har sin stil, og den stil er jo et spørgsmål om smag. Personligt har jeg haft folk, der ikke bookede mig, fordi de ikke kunne lide min stil, men jeg har også haft kunder, der har ændret deres bryllupsdato, fordi jeg ikke var ledig.
Det viser bare, at den kreative side af vores forretning er en helt individuel vurdering. Men hvis du ser på alt det andet, det vil sige kundeoplevelsen, professionalismen og hvordan du behandler dine nuværende og fremtidige kunder, så er det altså noget, du har kontrol over. Du kan påvirke, hvad dine potentielle kunder skal tænke om dig med de signaler, du sender. Online og personligt. Så sørg for, at din personlighed skinner igennem din hjemmeside og de sociale medier, for det er det eneste, der i sidste ende adskiller dig fra alle de andre. Og sørg for, at det passer til personen, som de møder i det virkelige liv, for ellers er det altså fuldstændig ligegyldigt. Branding er ikke noget, der fikses natten over. Det er noget, vi arbejder på hele tiden. Ligesom med vores personlighed, vokser vi og ændrer os som mennesker igennem årene. Så vi er altid nødt til at sikre os, at vores professionelle online identitet, vores brand, kan man sige, matcher vores nuværende sted i livet. Afhængig af, hvilken type kunder du ønsker, så er nøglen med branding at forstå, at der ikke er noget, der hedder one size fits all. Du skal sørge for, at det produkt, kunderne betaler for, passer til det produkt, de får. Og det skal skinne igennem på din hjemmeside. Hvis det kniber med at få nye kunder, så er der altså en chance for, at dine priser ikke stemmer overens med de signaler, du sender. Hvis din pris er i den høje ende, så skal du sørge for, at folk føler, at de får værdien, der matcher med. Det vil sige, at dit brands værdi stemmer overens med den pris, der står på din hjemmeside. Og vores priser, dem bestemmer vi jo i bund og grund selv. Vi regner os frem ved at tage vores faste udgifter, fastlægge, hvad vi gerne vil have i løn. Efter de udgifter lægger det sammen, og sammen med den mængde timer, vi ønsker at arbejde, kan vi regne os frem til, hvad vores omsætning skal være, for at de tal skal kunne overholdes. Derfra kan vi finde ud af, hvad vi skal tage for eksempel et heldagsbryllup. Og så handler det om, at kunden skal kunne mærke en værdi i dit produkt, som matcher den pris, der står der. Der vil altid være nogen, der synes, det er alt for dyrt, men det skal jo heller ikke nødvendigvis være dine kunder. Vi vil have kunder, som booker os, fordi de synes, vores produkt er vores pris værd. Uanset hvad du gør, skal du altid stræbe efter at gøre det så godt som muligt. Kraften og værdien af professionel stolthed er så vigtig. Elsk det, du gør, og gør det, du elsker. Hvis du kan integrere det i din tankegang, har du allerede et forspring. Med så mange fotografer derude, så vil du rigtig gerne skille dig ud til dine potentielle kunder. Og den eneste måde at gøre det på, er at lade din personlighed og din professionalisme skinne igennem alt, hvad du gør. På den måde får du også dine drømmekunder. Det er altså dem, der booker dig for, hvad du kan, og ikke nødvendigvis for, hvad du koster. Vi har en tendens til at tiltrække og blive tiltrukket af ligesindede. Så hvis du sørger for, at dine signaler er klare, så tiltrækker du også automatisk kunder, som kan afspejle sig selv i dig, og dermed også føle sig mere sikre omkring dig. De her ting er uvurderlige for en succesfuld virksomhed, og også vigtige punkter for at være lykkeligere som person. Vi bruger så mange timer på vores job, og alt for mange mennesker arbejder kun for at tjene til livets udgifter. Nogle undersøgelser viser, at op til 80% af os er utilfredse med vores jobs. Uanset hvad dit job er, så er det ikke okay. Og hvorfor skulle vi nøjes med noget mindre end det, der gør os glade? Jeg siger ikke, at du skal sige dit job op og starte din egen virksomhed. Måske er det bare slet ikke for dig. Jeg siger bare, at du skal sætte dig ned og virkelig tænke over, hvad det er, der gør dig ulykkelig, hvis du er blandt de 80%. Og tænk så på, hvad du kan gøre for at ændre det. Nogle gange så er det virkelig ikke ret meget, og vi skal egentlig bare have kastet lidt lys på det, for at begynde at sætte noget i værks. Hvis du ikke allerede har, så begynd nu at abonnere på den her kanal og tryk så på den lille klokke for at ikke at gå glip af fremtidige videoer. Og med det sagt, så vil jeg bare sige tusind tak for, at du vil se med, og held og lykke med, hvad du end begiver dig med. Tak.